Det er lørdag den 9. december 2023, og vi har nu haft det her sted i cirka 14 dage. Og vi er i fuld sving med arbejdet her. Så i lastbilen, der har været her med containeren nogle gange, har fået lavet lidt ordentlige hjulspor her, som han siger, han kommer og retter op, fordi det er kommunen ikke så glad for. Container nummer 3 er nu fyldt til randen allerede efter et døgn igen. Og der er simpelthen så mange møbler inden for laden, som er blevet smidt herud. Han siger heldigvis vognmanden, at dem kan han komme og hente med en grab. Så det bliver jo noget nemmere. Hopper jeg lige over. Så er der en der. Godt. Masser af pap. Man kan lige kigge ind i gården, hvor det også vælter med ting og sager. Olietønder og hvad er der ikke. Men vi går ind igennem laden her, som jeg nu har fået tømt. Fuldstændig på nær de ting, der lige skal gemmes lidt ind, til vi ved, hvad der skal ske med dem. Se alle mulige gamle møbler. Sofaer og skabe og ja, der er virkelig mange ting. Og her har vi så laden tømt. Det der stativ dernede, det skal også smides væk, men det er metal. Og han sagde, at man skal passe på med at stille metal ud til vejen, fordi folk kommer og stjæler det, fordi metal er penge værd. Det får man penge for. Her er den gamle traktor. Og for at det ikke skal være løgn, så spurgte jeg jo i går, da vognmanden han kom og tømte container, så siger jeg, du kender ikke nogen, der kan bruge en traktor. Så siger jeg, hvad mener du? Vi har en gammel traktor herinde, prøv at komme og kigge, så var han inde og kigge den. Så sagde han, nej, det gjorde han ikke, men den var også penge værd, fordi det var masser af metal, så den skulle han nok tage med ved lejligheden. Den vil vi helt sikkert få noget for, fordi den vejer meget af det metal. Så skrev han pludselig en sms senere samme aften, at han svoger gerne vil købe den, sætte den i stand. Så det har vi aftalt, så traktoren den er solgt til vognmandens svoger. Godt, det er laden. Der nu er tømt, der er de flotteste lofter herinde. Alt det her over, lige på nær den der, den vejer som lundt, den kan vi ikke selv flytte. Men alt det, der ligesom står her, det er ting, der skal enten gives til genbrugsbutikker, eller som vi lige selv skal finde ud af, om vi skal bruge. Og her skal elbilsladeren hænge, og her skal der på et tidspunkt sættes en anden port op, fordi her de er jo simpelthen så møre, at de er helt gået fra hinanden. Der er jo virkelig god plads herinde, når først der er blevet ryddet ud. Det har også været sindssygt hårdt arbejde. Hernede står nogle planker, jeg ved ikke helt, hvad det har været, men de er faktisk i rigtig god stand. Eller nogle døre eller et eller andet. Så dem tænker jeg, at de kan bruges til et eller andet på et tidspunkt. Der er i hvert fald noget godt træ i dem. Så ja, det var den del. Herude i gården, Simon knokler. Han kommer lige forbi der. Bunkerne med skrald bliver større og større, men igen, vi har vognmanden, så det går nok. Herover har vi alt vores metal, som vi får penge for. Den der vejer helt vildt. Der kommer Simon. Det er hårdt. Yeah. Og containeren er fyldt, som man kan se, med et top på endda. Det er måske næsten for meget det gode. Men ja, jeg skriver til ham i morgen formiddag, at han gerne må tømme den igen. Og det tør. Vi har næsten fuldstændig fine tage igen. Eller fine og fine, jeg ved sgu ikke, om de er fine. Men der er i hvert fald ikke sne på længere. Så så langt, så godt. Herover har jeg ikke fået lavet mere. Stadig fuld af skrald. Og Simon, han har, jeg tror det er her primært inde i den, i entréen her, at der er sket ting og sager i dag. Masser af papirer, der gemmer sig. Vi skal også prøve, om vi kan åbne den der metalboks. Ja, det er jo den, vi slet ikke kunne få op. Det kan være, det der millionerne ligger. Herinde i entréen er der sket ting og sager. Hold da op, nu kan man jo pludselig. Altså, det er faktisk et ret stort rum. Det er et kæmpe rum egentlig. Og jeg tror også, han har tømt ud i de her skabe ind under trappen. Dem har vi tænkt os at fjerne, sådan at der bliver åben under trappen. Det kommer til at se lidt pænere ud. Og de her reoler, der sådan er fra enden af trappen, de skal også bare væk. Herinde i stuen, der tror jeg ikke, der er sket så meget i dag. Det har været entréen, der har været fokus på for Simon indendørs. Så det ligner sig selv. Og vi har jo et klaver. Men altså, man kan ende, det bliver vildt hyggeligt. Flot pejs. Og så er vi også ude og gå tur i haven i dag, sammen med Phoebe. Mens vi holder pause og spiser vores sandwiches og kigger lidt på, hvad vi vil gøre med terrasse og sådan noget. Der er ikke nogen terrasse sådan rigtig, så det skal vi også have lavet på et tidspunkt. Men det er et sommerprojekt. Ja, så det er status her i dag. Der kommer den lille vips. Hun er mad alle steder. Og hun er godt nok også brugt, når vi kommer hjem til sommerhuset om aftenen, som vi har lejet. Så hører man ikke mange flere pip fra hende resten af dagen, når hun har været i gang her hele dagen sammen med os. Og hernede er det her lidt farlige rum. Der er ikke rigtig noget lys derinde. Så jeg tror, det er her, hun har sovet. Ja. Nej, der er ikke rigtig noget lys herinde. Men der er et vindue. Og alle steder, der er dørene, så er så lave, så lave, siger jeg. Der er ingen af os nærmest, der kan gå oprejst igennem. Duk, så går man lige ind i en dør. Så det skal vi også have gjort noget ved inden alt for længe. Og her har vi køkkenet, som der heller ikke er sket mig så meget ved i dag. Det er, ja, man har fokus på nogle rum nogle dage, og så står de andre rum stille.
Altså, der er simpelthen så mange ting, der skal køres væk stadigvæk. Her skal vi også have åbnet op under det her. Det er jo den stejle trappe, der går op her til de to andre overetagesrum heroppe. Meget stejl trappe. Fifi, nej, du skal ikke derop. Kom. Det jeg bare vil sige, det var, at der skal vi også have åbnet op, fordi det er det ned til krybekælderen. Men det vil være pænt at få åbnet op og så lave nogle hylder til, ja, jeg ved ikke, hvad der skal være, victorielle-agtig rum, men ligesom få åbnet op, så man kan udnytte alt det her plads lidt bedre. Der skal stadig være en vaskemaskine. Jeg tror faktisk, den her vaskemaskine, den ser sådan næsten ny ud, når man egentlig kigger på den. Altså, den lyder også ret moderne. Så jeg tror sådan set, hun har fået skiftet den i nyere tid. Den er nok ikke, den er slukket, kan jeg se deroppe. Men hvis man tænder. Ja, se bare. Det er faktisk en ret moderne vaskemaskine, den der. Så den tror jeg måske godt, vi kan beholde. Vi lige prøve at google modelnummeret, om det er en nyere en. Det tror jeg næsten, det er. Ja. Så det her, vi er nået til, det er som sagt lørdag eftermiddag. Klokken den er ved at være 4:15. Og i morgen søndag, der kommer vi kun lige for en kort bemærkning, fordi vi skal hjem og lige lade op, inden mandagen står for døren. Så jeg tror, vi kommer sådan mellem 11 og 1 og bare lige at kigge og låser lidt af og gør lidt status. Og så er det på den her weekend, ikke? Ikke fips? Det var. Ja. Og du trænger også til at komme lidt hjem og få lidt fokus, ikke? Det gør du. Ja. Ja. Vi hilser og glæder nye uge. Glæder nye uge.